Har man en drøm om at blive pilot, jamen så forfølg den. Jeg hedder Erik Skov Magnussen, kaptajnløjtnant. Pilotnavn er Hok og er pilot ved eskadrille 723 i Karup. Jamen det starter faktisk herinde. Det er vores briefinglokale, hvor vi mødes hver morgen kl. 8. Og så vil DutyOps stå klar her og give os dagens program præsenteret op på vores tavle heroppe. Og herinde har vi så DutyOps og DutyTechs kontor. Og det er jo så her, hvor der sidder en pilot til daglig og styrer det daglige flyveprogram. De diverse genater, som kommer ind og sørger for, at alt bliver gjort, som det skal. Og på samme måde på teknikdivisionen, der har vi også en mand siden, som styrer alle teknikkerne og alt det tekniske. Og det er jo mere reservedele og alt det hardware, som vi har. Jeg blev uddannet civilt i AP Møller som styrmand og skibsfører. Og så skulle jeg ind som værnepligt, og det blev selvfølgelig søværnet, da jeg nu havde skibsførereksamen. Og da jeg så kom ind i søværnet, så befandt jeg mig godt, og så valgte jeg faktisk at blive herinde. I kan se på vejen her har vi vores grej hængende med hjelme og tasker og flyvertøj og så videre. I forbindelse med, at jeg var i søværnet, mødte jeg nogle piloter, som fløj Lyngsen. Og snakkede også med dem, og jeg synes, det så meget spændende ud, det job. Så tænkte jeg, det måtte jeg også prøve, så jeg søgte ind som pilot, og det gik jo så heldigvis godt, og det er jeg glad for, at jeg valgte. Her har vi så planningrummet, hvor man kan lave sin flyveplanlægning med kort og tegninger og hvad man skal have. Og der kan I se, at vi har jo masser af kort både på den her side og den anden side og herover. Og så her så har vi så de fly, vi har på flyfeltet, kan man sige, vores operative fly, som så bliver løbende vedligeholdt ved eftersyn, som nu skal gøres med en flyver, der flyver. I Adenbugten så bliver der jo monteret maskingevær, tung maskingevær på siden af den. Er vi oppe på Grønland, hvor vi primært er redningshelikopter, jamen så er det jo med Højsten, som I kan se her. Så vi kan hive folk op og ned. Vi kan jo selvfølgelig sætte night vision goggles. Ja, det har vi så ikke endnu, men vi kan sætte flere på siden af den, så vi kan se et kamerabillede om natten, når vi laver eftersøgning. Du ved aldrig, hvad den næste dag bringer. Er du ude at flyve, så missionerne er forskellige. Det er alle mulige forskellige ting, du laver. Det er helt fantastisk. Du keder dig aldrig. Har man en drøm om at blive pilot, jamen så forfølg den og gør det, fordi alle kan gøre det. Det kræver selvfølgelig en indsats i starten, det gør det jo hele tiden, men man skal ikke tro, at man ikke kan blive pilot, eller man er for dum, eller det vil være ærgerligt at blive 50 og så ikke have prøvet. Så vil jeg hellere være 50 og sige, ved du hvad, jeg prøvede dengang, og det gik ikke, og så kan man have fred i sindet med det. Så hvis man gerne vil være det, så gå i gang.